Søren Pedersen, pokalfinalen den er blevet spillet i Parken i København i mange år. Nu snakker man om at rykke den andre sted hen. Fra en fodboldspillers synspunkt i anden division, hvad synes du om det, at man kunne finde på at rykke den andre sted hen? Det ved jeg ikke rigtigt. Jeg synes ligesom, jeg synes måske egentlig, at pokalfinalen den hører sig til i Parken. Det er det største stadion, vi har i Danmark, og det er vores nationalstadion, der er spillet. Det er jo lidt en drøm for alle om at komme derind og spille. Eller det er i hvert fald min drøm, hvis det nogensinde skulle lade sig gøre. Så jeg synes egentlig, at pokalfinalen den hører sig til i Parken. Der er også nogen, der taler for det. Hvis det er to jyske hold, så kunne man lige så godt afholde den eksempelvis over i Aarhus. Ja. Det kan jeg egentlig også godt se meningen i, men igen, jeg synes bare, at pokalfinalen den hører sig til i Parken på vores nationale stadion. Der kan komme flere tilskuere, men jeg vil sige, at det hører til i Parken.